Vores emne i dag er blodprop i hjertet, og jeg vil begynde med at fortælle jer, hvorfor det er et alvorligt og vigtigt emne. Hjertekarsygdom er den hyppigste dødsårsag på verdensplan, og hver tredje dansker dør af en hjertekarsygdom, så vi har formentlig alle sammen en ven eller et familiemedlem, der har været så uheldig. Også hjertestop er en meget øh, vigtig og alvorlig ting selvfølgelig. Hvert år i Danmark er der omkring 3.500 mennesker, der dør, eller der får hjertestop uden for hospital, og mange af dem er faktisk forårsaget af en blodprop i hjertet. Der er altså cirka 10 personer, der dør i Danmark hver eneste dag, for næsten alle hjertestopstilfælde dør desværre. Kun cirka 175 af de 3.500 overlever. Vores egentlige emne i dag, det er blodprop i hjertet, og der er om året cirka 12.500 danskere, der bliver ramt af en blodprop i hjertet, og af dem dør mere end 4.000 mennesker. Som, så som de unge mennesker vil sige, vi har altså et mega problem. Jeg vil begynde med at fortælle jer lidt om symptomerne, og dernæst lidt om, hvordan vi diagnostiserer og behandler patienterne akut. Og så lidt om, hvad der er sket inden for de sidste 25 år, hvordan vi behandler nu, og hvordan vi prøver på at forbedre vores behandling og forebyggelse ved at lave forskning. Symptomerne på blodprop i hjertet, er typisk, at man får meget kraftige brystsmerter, der sidder i venstre side af brystkassen eller inde bag brystbenet, nogle gange stråler smerterne ud i armen eller op i kæben. Det er det hyppigste, og så er man sådan set ikke i tvivl om, at der er et eller andet galt. Men i nogle tilfælde er, er der ikke smerter. Cirka hver femte patient har faktisk kun lidt ubehag og måske nogle angstsymptomer, og så kan der være ledsagende åndenød. Det er specielt sukkersyge patienter, og også nogle gange kvinder, hvor symptomerne viser sig lidt anderledes. Hvad skal man så gøre, hvis man får de her symptomer? Skal man ringe til lægen? Eller skal man tage på skadestuen? Nej, det skal man ikke. Man skal ringe 112, for det gælder simpelthen om at få fat i en ambulance så hurtigt som muligt. Når ambulancen kommer, så bliver der taget et akut hjertekardiogram. Og hvis man er vant til at se på hjertekardiogrammer, så kan man se på hjertekardiogrammet, om det drejer sig om en stor blødprop, som vi ser her på skitsen nederst. Hvis man ikke kan se det ude i ambulancen, så kan man gøre det, at man kan sende hjertekardiogrammet ind til en ung vaks læge, der sidder ved en computer inde på sygehuset, som så kan se hjertekardiogrammet på skærmen. Og så kan han tage stilling til, om det drejer sig om en stor blodprop og kan ringe tilbage til ambulancen og tale med faldgræderen og patienten. Og hvis det er en stor blodprop i hjertet, så gælder det om at komme ind på et hospital og få lavet en ballonbehandling så hurtigt som muligt. Man kan allerede i ambulancen starte behandling. Man kan give blodfortyndende behandling med magnyl og eventuelt andre stoffer, man kan give ilt, man kan give nitroglycerin, og man kan give morfin for at lindre smerterne. Men nu kunne jeg godt tænke mig at fortælle jer lidt om, hvad der egentlig er sket inden for de sidste fem år, for faktisk har behandlingen af blodprop i hjertet undergået en rivende udvikling. I 1960'erne var der sådan, at hvis man blev indlagt med en blodprop på en hjerteafdeling, så døde 25-30% af vores patienter. Og i nutiden er vi helt nede på omkring 5%, så der er altså sket betydelige fremskridt. Da jeg var en ung læge øh, i 1984 som modtog de første patienter, jeg så med, med blodprop i hjertet, der havde vi faktisk ikke så meget, vi kunne gøre. Vi kunne give patienterne morfin, og vi kunne give dem ilt. Så kunne vi overvåge hjerterytmen, og så kunne vi gå og give dem et strømstød, hvis det var sådan, at de fik øh, en alvorlig øh, hjerterytmeforstyrrelse. Vi havde ikke så meget andet, og patienterne var indlagt i flere uger øh, på afdelingen. Og jeg tror, at et af problemerne var, at vi vidste simpelthen ikke nok om, hvad det var, der foregik. Vi havde ikke fuldstændig styr på, hvad det egentlig var, der forårsagede en blodprop. Det ved vi mere om nu. Vi ved, at øh, overforkaldning i hjertes kranspulsår, øh, kranspulsårerne er de over, vi ser på billedet her, der forsyner øh, hjertemusklen. De forgrener sig. Man har en højre end venstre, så forgrener de sig at gå ind og giver øh, blodforsyning til hjertemusklen. Når man bliver født, så har man nogle glatte, normale øh, kranspulsover, men efterhånden som vi bliver ældre, så udvikler vi alle sammen øh, overforkalkning. Og der kommer aflejringer. Vi kalder det plakdannelse. Og vi kan se, at uh, der kommer forandringer, som kan give anledning til en forsnævring uh, i årene. Og når man får sådan en uh, blodprop, så ved vi nu, at det hyppigst er fordi, det her plak, der sidder i karvæggen for at sætte det brister. Det går i stykker. Så der kommer et hul i karvæggen, og så sker der det, at blodplader fra blodet, de sætter sig fast, der hvor hullet er, i et forsøg på at lukke hullet og så får man etableret det, vi kalder en lille blodprop. Der kan stadigvæk være blodforsyning øh, ud til hjertemusklen, fordi der måske kun er en delvis aflukning, men så hos nogen, der sker der så det, at øh, blodpladerne de kalder på noget i vores korrelationssystem, noget, der får blodet til at størkne, og så bliver der dannet en egentlig blodprop, der består af røde og fibrin og blodplader, som kan lukke af for kraftforsyningen, så vi nu får en patient med meget kraftige brystsmerter og en stor blodprop og svære EKG-forandringer. Hvis vi ser en lidt anden uh, uh, tegning af, af, hvad det er, der foregår, så kan I se, at uh, hvis blodproppen dannes inde i sådan en kranspulsor, så vil det være et område i hjertemusklen, hvor uh, der ikke kommer blodforsyning, hvor der ikke kommer ilt uh, ud og det det viser sig så ved at man får smerter i brystet og det der sker i hjertemusklen det er at hjertecellerne de dør gradvist jo længere tid det er aflukket jo flere øh, celler dør og man får det man kalder et hjerteinfarkt hvor der altså opstår et område med dødt væv i hjertemusklen i kan se et tværsnit af hjertet her hvordan det ser ud og det her infarktområde det bliver efterhånden til arvæv. De komplikationer man kan have når man har en blodprop i hjertet hvis man, hvis man, har et stort område, der lider. Det kan være for eksempel hjertesvigt eller chok, fordi man får en nedsat pumpefunktion, fordi det, det område, som, som, er, hvor der er en fakt, det vil ikke kunne trække sig sammen, og på sigt bliver det som sagt til arvæv. Så man kan få ophobning af blod i lungerne, og man kan få chok. Man kan også få rytmeforstyrrelser, og hvis man er rigtig uheldig, så vil man på det her tidspunkt få hjertestop, og så har I sikkert set på film, at når skobet det ser ud, som det ser ud på den øverste tegning eller den midterste tegning, så er det, at man styrter ind og giver patienten et stød, og så går det faktisk ofte relativt godt. Behandlingen nu om dagen, den går egentlig på, at man prøver at fjerne blodproppen. Det var vi ikke rigtig klar over i begyndelsen, men nu ved vi, at det er det, det går ud på. Vi ved, at de centrale komponenter, det er blodplader, og det er det stof, der hedder fibrin, som ligesom får blodproppen til at hænge sammen. Og vi har egentlig to medicinske behandlingsmetoder. Vi kan forsøge at hæmme blodpladerne. Det kan man gøre for eksempel med magnolys, som er en tablet. Eller også så kan vi prøve at opløse fibrinet med det, vi kalder fibrinolysebehandling, Altså et medicament, som man indgiver øh, i årene. Og i 1988, der kom der faktisk en, en banebrydende undersøgelse, hvor man undersøgte patienter med store blodpropper i hjertet, øh, fandt ud af, at det var det, de fejlede, og så startede man behandling med fibrinolyse og eller magnyl. Og vi kan se her på kurven, at efter 35 dage, hos de patienter, som ikke fik nogen behandling, dengang gav man nogle af dem placebo, der var der en dødelighed på over 13%, men hvis man kombinerede fibrinolyse og magnylbehandlingen, så kom man ned på 8% dødelighed efter 30 dage. Så der var en klar gevinst af den her behandling, og vi begyndte at bruge fibrinolyse og magnyl på cirka det her tidspunkt. Der kom så efterhånden andre behandlingsmetoder, vi begyndte at behandle patienter med overforkaling i kranspulsårene med ballon, hvor vi igen med et ballonkatheter udvidede forsnævringen, og i nogle tilfælde efterhånden også satte sådan et rørformet gitter en stent ind. På den måde kunne man eventuelt fjerne hele blodproppen og forsnævringen. Og I kan se her på det næste billede, hvordan det ser ud, når man kommer ind med en blodprop i hjertet. Her har vi en patient, som kommer ind, som har en blodprop, der sidder i højre kranspulsåre. Vi har ført et kateter op til kranspulsoren, og vi har sprøjtet røntgen kontrast ind. Og så kan man se, at karret er lukket. Der er ikke nogen passage. Når vi fører en ballon ned og blæser den op, som I ser på næste billede, hvor ballonen er opblæst med de to øh, prikker her, så kan I se, når vi tager ballonen ud igen og fjerner den, så får vi lukket op for blodforsyningen ud til åren. U udvidelsen er altså foretaget, der er ikke længere nogen forsnævring at se, og patienten får det pludselig meget bedre. Hvis vi ser lidt mere i detaljer, hvordan det foregår, så fører vi altså et kateter eller et rør ind øh, ned fra lysken, som vi fører op til hjertet. Hvis vi så finder, at øh, er lukket, som vi ser på den første tegning, så nedfører vi et ballonkateter, hvor der nu om dage er monteret sådan et rørformet gitter, en såkaldt stent øh, udenpå, blæser den op til et meget højt tryk, 16-20 atmosfære, tager ballonen ud igen, så sidder stenten derinde og udvider kart og der er nu en fin øh, blodgennemstrømning øh, i hjerte, ud til hjertemusklen. Så på et tidspunkt øh, besluttede vi her i Danmark, at vi ville forsøge at undersøge, hvad var egentlig den bedste behandling. Var det medicinsk behandling med fibrinolyse, eller var det den her direkte ballonbehandling, øh, som nu øh, var kommet på banen. Og man gennemførte det, man kalder Danami 2-undersøgelsen, hvor man øh, så på patienter med store blodprover, og for at undersøge, hvilken behandling der var bedst, og man trak blod mellem de to typer af behandlinger, fulgte patienterne, så hvor mange der døde, hvor mange der fik et nyt hjerteinfarkt, eller hvor mange der fik et slagtilfælde. Og hvis vi ser på kurverne her over 30 dage, så kan I se, at de mere end 1.500 patienter, der indgik, der var der 13,7 procent, der fik død, nyt hjerteinfarkt eller slagtilfælde i fibrinolysegruppen. Og i ballonbehandlingsgruppen var det kun 8 procent. Så der var en klar effekt af ballonbehandling. Hvis vi fulgte patienterne over længere tid, op til tre år, så kunne vi se, at effekten var der stadigvæk. Så den her undersøgelse viste os ganske klart, at ballonbehandling var bedre end fibrinolysebehandling. Og I ser på det her billede, hvad der skete på vores afdeling gennem årene. Vi startede så småt med ballonbehandling i 1995. Fra 1998 til 2001 foregik den AM2-undersøgelsen, så vi lavede ca. 200 ballonbehandlinger om året. Men da undersøgelsen så viste, at ballonbehandling var den bedste behandling, så kom vi op på 5-700 behandlinger, og det er sådan set også det, vi laver øh, i øjeblikket. I Danmark er der fem øh, centre. Rigshospitalet Gentofte, Odense, Aarhus og Aalborg, hvor man har et øh, team af læger og sygeplejersker, der udfører ballonbehandling øh, døgnet rundt. Og vi dækker hele landet. Patienterne bliver så kørt ind øh, direkte til ballonbehandling. Så allerede i 2003, der havde vi implementeret ballonbehandling i Danmark. Hvor svært kan det være? Jeg kan fortælle jer, at ude i Europa, der går det ikke så godt. Selv her syv år efter, er det stadigvæk sådan, at kun cirka 40 procent patienterne faktisk bliver tilbudt direkte ballonbehandling. Og det er nogle af de samme tal, man får fra USA. Og det er ikke fordi folk ikke er enige om, at det her er den bedste behandling. Det er fordi, man har svært ved at få det organiseret. Nu har vi altså en god behandling, der hedder direkte ballonbehandling, men uh, der er faktisk nok nogle muligheder for at forbedre behandlingen. For eksempel uh, kan man uh, bruge bedre uh, blodfortyndende behandling. Uh, vi bruger i øjeblikket uh, magnyl og et præparat, der hedder Plavix, som også hæmmer blodpladerne, og der kommer og er allerede kommet nye præparater, som jeg tror vil forbedre behandlingen yderligere. Vi har også fået bedre stents i starten var det bare sådan et metalrør, vi satte ind. Nu har vi stens, som er dækket med forskellige medicamenter, som er gavnlige for patienterne. Vi har også begyndt at føre et kateter ned i kranspulsårene og suge blodproppen ud. Og her kan I se nede i hjørnet, hvordan sådan en, en blodprop den, bliver, den ser ud, når den bliver suget ud. Den er sådan på størrelse med et, et tændstikshoved eller, eller lidt mindre. Og det har været gavnligt for mange patienter at få foretaget den udsugning. Komplikationerne er at vi også er blevet bedre til at behandle. Hvis patienterne udvikler hjertesvigt, så har vi nu nogle bedre medicamenter, end vi havde før i tiden. Vi ved også, at hos nogle patienter, som har haft store blodpropper, der er det en fordel at indsætte en avanceret pacemaker, det vi kalder en ICD-pacemaker, der kan give stød, fordi det vil forebygge hjertestop hos nogle af de her højrisikopatienter. For nylig øh, har vi øh, lavet nogle undersøgelser, også her i Danmark, hvor man har undersøgt, om der er mulighed for at beskytte øh, hjertemusklen. Det er et nyt koncept. Det er klart, at i det øjeblik, der opstår iltmangel på grund af en blodprop, så begynder hjertemusklen at dø. Og Hvis man på en eller anden måde kunne beskytte hjertemusklen, så er det klart, at det ville være en fordel for patienten, så der ikke var så meget af hjertet, der gik til grunde. En af de teknikker man har brugt, har været at prøve allerede i ambulancen at undersøge om det er en god idé for eksempel at opblæse en blodtryksmanchet på patienten. På den måde så opstår der ildmangel ud i en arm og der bliver formentlig frigjort nogle substanser under den ildmangel, som beskytter hjerterytmen. Det ser ganske lovende ud de resultater vi har på den behandling. Der er også en anden mulighed det er klart, at det er ekstremt vigtigt, at patienterne kommer så hurtigt ind til ballonbehandling som muligt, for jo længere tid der går, jo mere hjertemusklen er der, der dør. Så der er også noget logistik, vi kan arbejde med. Dels er det meget vigtigt, at patienten ringer 112 med det samme. Vi skal lave kampagner for at få det bedre. Men også i ambulancesystemet og sygehuset kan vi lave noget. Hvis vi for eksempel forestiller os, at vi har en patient, som får ondt i brystet. Han bor lidt uden for Randers. Han tilkalder en ambulance. Og, øh, der bliver taget et hjertekardiogram, der ser sådan her ud. Øh, der er ikke de store øh, ting at se, øh, og det ser lægen inde på i Sygehus, og han siger, at den her patient har ikke en stor blodprop, men skal indlægges, og øh, der vil så ske det, at ambulancen bliver dirigeret øh, til Randers Der var lige lidt tekniske problemer, men nu tror jeg, at vi har fået ambulancen til Randers. Der kan også ske det, at der bliver sendt et hjertekardiogram ind, som klart viser, at der er en stor blodprop i hjertet. I så fald øh, vil øh, ambulancen bl blive mødt af en øh, lægebil med en læge i, og øh, så vil øh, de to biler øh, køre ind til Skype i sygehus, hvor vi vil stå parat til at lave en ballonbehandling, øh, når patienten kommer. På den måde kan man spare tid, og det kan vi også se her på det næste billede hvis man forestiller sig, at den sorte prik viser, hvor patienten får bor, da han får ondt i brystet, så ved at, at lade være med at køre ind forbi Randers sygehus, men at køre direkte til Skype i sygehus, så kan man faktisk uh, spare 50 minutter, og det kan være meget værdifuldt i den her situation. Jeg vil også gerne lige sige lidt om forebyggelse af uh, blodpropper. Uh, for det første, så skal man selvfølgelig uh, spise hjerte rigtig kost, og så skal man prøve at undgå at komme til at se ud, uh, ligesom uh, Vores patient her nederst på billedet. Man skal selvfølgelig lade være med at ryge. Vi har set efter, at der er blevet indført rygestop, så falder antallet af blodpropper i landet. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt. Motion er også godt. Vi skal dyrke noget motion. Og I kan se nederst til højre, at det er også noget, der giver livsglæde. Derudover så er der mulighed for at forebygge blodpropper med medicin. Udover magnyl og plavik så har vi snart anden blodfortyndende medicin kolesterolsænkende medicin med statinpræparater er også ekstremt vigtig, og endelig medicin mod blodtryksforhøjelse og behandling af sukkersyge skal man selvfølgelig også bruge. Vi har behov for noget mere uddannelse, vi har behov for at bedre ambulancebehandlingen yderligere. Vi skal på kurser alle sammen, så vi kan lære, hvordan vi skal håndtere hjertestop, hvis vi skulle være så uheldige og møde sådan en patient på gaden. Vi skal lære at give hjertemassage, vi skal lære at betjene en hjertestarter. Udover øh, forskning i behandlingsmetoder, så skal vi selvfølgelig også forske i diagnostik, for eksempel nye scanningsmetoder, hvordan vi bedre kan stille diagnosen øh, tidligere med en scanning, eller mere nøjagtigt, og, og, og så så det bliver mindre ubehageligt for patienten. Men jeg tror, det allervigtigste, øh, når man taler om behovet for forskning, det er, at vi skal fortsat fokusere på basalforskning. For jeg tror, det er vigtigt, at vi forstår sygdommen, på det basale plan, så godt som overhovedet muligt, hvilke celler, hvilke molekyler, der er, der spiller en rolle. Jeg tror, det er på den måde, at forebyggelse og behandling yderligere vil kunne forbedres. Tak for jeres opmærksomhed.